Det har været en helt særlig måned i byen Hebron i det palæstinensiske selvstyreområde på den sydlige Vestbred, som ligger omkring 30 km syd for Jerusalem. Hebron er en af de ældste byer i verden og er hellig for både jøder, kristne og muslimer og er nævnt flere steder i både Koranen og Bibelen. Og dette år faldt en af de vigtigste jødiske helligdage sammen med ramadanen, muslimernes fastemåned. Den 25. februar 1994 var muslimerne halvvejs i ramadanen, og ved Ibrahimi-moskeen i Hebron var mellem 700 og 800 mænd, kvinder og børn presset sammen i moskeens forskellige rum for at udføre deres morgenbøn. Klokken var kun lidt over 5 om morgenen, og de bedende var nu i fuld gang med bønnen, knælende på bedetæpper oven på plastikmadrasser i den kølige morgenluft. Pludselig trådte en mand med lang mørk skæg, sidekrøller og kalot ind i moskeen. Han var iført en militæruniform, og med sig havde han et automatgevær. Han bevægede sig så stille og ventede, til de mange bedende nåede til den del af bederitualet, hvor deres pander rør bedetæpperne på gulvet. Så stillede han sig bag de bagerste personer, tog sigte og begyndte at skyde. Du lytter til Terror Talks, en podcast om nogle af de mest spektakulære terrorangreb i historien. Mit navn er Natasha Ingenholm, og jeg er journalist og kan med i Mellemøststudier. Jeg har gennem mit fag og mit arbejde længe beskæftiget mig med terrorisme og radikalisering. I denne podcast fortæller jeg historier om terrorangreb fra hele verden. Jeg forsøger at blive klogere på, hvorfor og hvordan mennesker bliver radikaliseret, og hvilken rolle historien spiller i deres vej mod terrorisme. Om mennesker, der vil ofre deres eget eller andres liv for et politisk, økonomisk, religiøst eller socialt mål. Hvem der stod bag, hvem de ville ramme, og ikke mindst hvorfor. Før du går i gang med at lytte, skal jeg advare om, at podcasten indeholder beskrivelser og detaljer, som kan være voldsomme, og er uegnede for især mindre børn og folk, som bliver påvirket af at høre om drab og vold. I dag skal vi tilbage til Israel og Palæstina og genbesøge en konflikt, vi allerede har været vidne til flere gange. Det er egentlig ikke, fordi jeg søger at have et særligt fokus på denne konflikt, men jeg forsøger hver sæson bredt at dække alle de forskellige ideologiske former for terrorisme, der findes. Og terror, som har et ideologisk eller religiøst udspring i zionismen eller jødedommen, har jeg kun fundet i Israel og Palæstina. Derudover er de her begivenheder stadig yderst relevante, fordi de er milepæle i og vigtige elementer af den konflikt, der i skrivende stund raser på ny i Mellemøsten. Historien spiller i rigtig mange terrorangreb en central rolle, men i konflikten mellem Israel og Palæstina er den fuldstændigt afgørende. Det er ikke, som vi for eksempel så det i sidste afsnit med islamofoben Brennan Tennant i New Zealand, som var en enkelt syg og xenofobisk mands værk. Det handler i bund og grund slet ikke om religion, når vi taler Israel-Palæstina, men om både lokal og storpolitik. Når jeg fokuserer på et relativt lille geografisk område, hvor motiverne bag terrorangrebene tager udgangspunkt i samme problematik, vil jeg også komme til at gentage nogle af de ting, jeg har været inde på i tidligere afsnit. Og der vil også være ting, som jeg måske lidt indforstået vil skøjte lettere henover, fordi jeg før har gennemgået det i dybden. Så faste lyttere må bære over med mig, og nye lyttere vil måske have brug for at lytte til et tidligere afsnit for at forstå sammenhængen i de her meget komplekse historiske aktualiteter. Nu har vi fået lidt baggrund på plads om den overordnede konflikt, så lad os nu vende tilbage til dagens historie. Gerningsmanden i dagens afsnit var faktisk slet ikke født i Israel. Manden, der som barn var kendt under sit engelske navn Benjamin, men som verden kom til at kende som Baruch Goldstein, blev født i bydelen Brooklyn i New York i 1956 i en ortodoks jødisk familie. I grundskolen gik han på en jødisk privatskole, som kombinerede ikke-religiøse fag med undervisning i jødernes hellige bog, Toraen. Han havde 2 søskende, og ifølge en nabo plejede de 3 at lege med hinanden. De holdt sig i hvert fald væk fra ikke-jødiske eller ikke-ortodokse jødiske børn. Faren arbejdede for New Yorks uddannelsesstyrelse, og moren underviste på en sygeplejerskeskole. Goldstein var en følsom dreng. Da han var 13, skrev han et essay i sin junior high school årbog. En dag vil en jøde hævne sig på araberne. Tankevækkende, når vi husker på, hvilke uhyrligheder han senere selv begik. Benjamin Goldstein fortsatte som ung sin uddannelse på det jødiske Yeshiva University i New York, hvor han læste medicin. Om sommeren arbejdede han som svømmelærer i en sommercamp. Men en sommer mødte han pludselig ikke op til sine vagter mere. Han deltog nemlig på en ny sommercamp.
nemlig den for The Jewish Defense League. Hvad der helt præcis fik ham til at deltage er uklart. Goldstein havde flere mindre dårlige oplevelser, som dengang der blev kastet æg efter ham, da han gik hjem efter den jødiske helligdag Yom Kippur, eller da han mødte op i den lokale synagoge og fandt den oversprayet med svastikaer. Måske var det alle de her små ting, som byggede sig op i Goldstein. Og så var han i øvrigt også bekendt i barndommen af Jewish Defense Leagues grundlæggeren Meir Kahane. Men vi ved i bund og grund ikke, hvad der fik ham ud på den her radikaliseringsrute. I 1981 skrev Goldstein et debatindlæg, som blev offentliggjort i New York Times, hvor han skrev, at Israel må handle beslutsomt og fjerne de arabiske mindretal, som lever inden for dets grænser. Det kan opnås ved i første omgang at tilbyde opmuntring og incitamenter for araberne til at forlade områderne af egen vilje. Da Goldstein var færdig med at læse til læge, flyttede han i 1983, 27 år gammel, til Israel. Her blev han læge i den israelske hær, først som værnepligtig og bagefter i reservestyrkerne. Efterfølgende arbejdede han som reservelæge og boede i den israelske bosættelse Kiryat Arba nær ved Hebron. Goldsteins radikalisering blev endnu mere tydelig, efter han var flyttet til Israel. Han skiftede navnet fra det engelske Benjamin til det traditionelle jødiske Baruch, giftede sig med en sovjetisk immigrant ved navn Miriam og fik 4 børn. Det var den radikale leder af KAK-bevægelsen Meir Kahane, som viede parret i Jerusalem, der hvor kong Salomons tempel engang havde ligget. Som læge nægtede Baruch Goldstein at behandle arabere, og det galt endda også arabere, som tjente i den israelske hær. Han mente, det var imod jødisk lov at behandle ikke-jøder, selv hvis han fik betaling for det. Til gengæld er det et klart brud på en del af lægeløftet i Genève-erklæringen, vedtaget af Verdenslægeforeningen, hvor der blandt andet står, at jeg, altså underforstået lægen, tillader ikke hensyn til alder, sygdom eller handicap, tro, etnisk oprindelse, køn, nationalitet, politisk tilhørsforhold, race, seksuel orientering, social status eller nogen anden faktor at stå imellem min pligt og min patient. Goldstein blev også i stadig højere grad involveret i den politiske del af The Jewish Defense Leagues kamp. Det er den, der hedder KAK-bevægelsen. Jeg fortalte om den i andet afsnit i anden sæson om Eden Nathan Sader. Han var en ung, radikaliseret ortodoks jøde, der angreb en bus i Palæstina og dræbte 4 palæstinensere, før han selv blev overmandet og banket til døde af en pøbel af rasende mennesker. Men for lige kort at genopfriske jer lytteres viden om KAK-bevægelsen, så var det et radikalt ortodoks religiøst parti i Israel, som blev stiftet af rabbineren Meir Kahane i 1971, som sagt ham, der også var grundlægger af The Jewish Defense League. KAK-partiet udviklede sin egen ideologi, som blev døbt kahanisme. Stifteren Meir Kahane var af den overbevisning, at de fleste arabere, som boede i Israel, var jøderne og Israels fjender, og han gik ind for etableringen af en jødisk teokratisk stat, altså et styre baseret på religion, hvor ikke-jøder ikke skulle have stemmeret. Partiet gik også ind for, at alle palæstinensere skulle deporteres fra Israel. KAK-partiet fik 26.000 stemmer i 1984, hvilket gav dem 1 plads i det israelske parlament, men blev forhindret i genopstilling. Men KAK-partiet blev stadig mere populært i befolkningen og stod ved valget i 1988 til at vinde 4-12 mandater. Meir Kahane og hans folk blev mere og mere voldelige og stod bag flere angreb på kristne og palæstinensere. I 1988 blev det derfor forbudt i det israelske parlament Knesset. Goldstein udviklede et nært personligt venskab med Meir Kahane, som han delte radikal overbevisning med. Men i 1990 blev Kahane likvideret af den arabiske terrorist El Sayed Nosair i New York City, og det fik Goldstein til at sværge hævn. Goldstein blev valgt til byrådet i Kiryat Arba ved Hebron, og som byrådsmedlem var han med til at få grundlagt en mindepark dedikeret til Kahane. Og Baruch Goldstein blev ikke kun mere radikaliseret i sine politiske holdninger. Han blev det også i sine handlinger. I 1990, 4 år før Goldstein angreb Ibrahimi-moskeen, havde en israelsk agent i den interne sikkerhedstjeneste infiltreret KAK. Han advarede sin overordnede om, hvor farlig Goldstein var med ordene: En dag vil en jøde hævne sig på araberne. I oktober 1993 blev der hældt syre ud over gulvet i Ibrahimi-moskeen, som efterlod gigantiske huller i gulvtæpperne, og 6 af de bedende blev ramt. Ifølge vagterne på stedet blev Goldstein identificeret som gerningsmanden. Muslimske autoriteter i området skrev til den daværende israelske premierminister Yitzhak Rabin
om, hvor farlig Goldstein var, og de bad om, at han gjorde noget for at forhindre de daglige angreb på moskeen. Samtidig med, at de her ting skete på lokalplanen i Hebron, foregik der også ting på øverste politiske niveau, som havde konsekvenser for området. Jeg træder derfor lige kort ud af historien et øjeblik for at fortælle om den såkaldte Oslo-aftale i 1993. Og undskyld på forhånd, hvis det nu bliver lidt langhåret og historisk, for det er enormt komplekst. Det er også bare vigtigt at få en eller anden forståelse for, hvad det er, der foregår i den her konflikt. Oslo-aftalen bestod af 2 aftaler, som blev forhandlet og indgået mellem Israels regering og den palæstinensiske befrielsesorganisation forkortet PLO. Inden Oslo-aftalen var der i 1993 indledt hemmelige forhandlinger mellem Israel og PLO. Og Oslo-aftalen er baseret på aftaler, der blev indgået helt tilbage i 1978, den såkaldte Camp David-aftale. Kort fortalt var intentionen med Camp David at skabe en ramme for fred i Mellemøsten. Den havde mål som løsrivelse for de lokale palæstinensere og indbyggere på Vestbredden og i Gaza. Dengang betragtede Israel PLO nok med en vis retfærdighed som en terrororganisation, og derfor nægtede de at tale med repræsentanter for det palæstinensiske folk. I stedet for forhandlede de med Egypten og Jordan og såkaldte udvalgte repræsentanter for indbyggerne på Vestbredden og i Gaza. Mens det endelige mål for Camp David var fred mellem Israel og Jordan, var forhandlingerne i Oslo-processen direkte mellem Israel og PLO og havde til formål at indgå fred mellem de 2 parter. På den ene side deltog palæstinenserne, blandt andet med lederen Yasser Arafat, og på den anden side den israelske delegation, blandt andet repræsenteret af premierministeren Yitzhak Rabin og udenrigsministeren Shimon Peres. Og så var der en række personer fra den norske diplomati, som faciliterede forhandlingerne. Aftalen i 1993 indeholdt blandt andet bestemmelserne om, at palæstinenserne i løbet af en 5-års overgangsperiode skulle opnå selvstyre på Vestbredden og i Gaza. Det var det, der endte med at blive til det palæstinensiske selvstyreområde. Oslo-aftalen var opdelt i flere faser, som blev afsluttet med Oslo II-aftalen i 1995. Her skulle Israel blandt andet gennemføre yderligere tilbagetrækninger af deres militær fra Vestbredden. Og der blev etableret et palæstinensisk parlament og implementeret et eget politi. Men nu foregriber vi lidt begivenhedernes gang. Jeg hopper nu tilbage i dagens fortælling og leder jer lyttere tilbage til 1993. For de her politiske aktiviteter kunne næsten ikke andet end at afføde ekstreme reaktioner i et område, hvor følelserne er så stærke og polariserede. Mandag den 6. december 1993 stod Mordechai Lapid om aftenen sammen med 4 af sine 15 børn og ventede på bussen i Hebron. Lapid var jødisk bosætter på Vestbredden, og der var ingen steder, hvor konflikten mellem palæstinensere og jødiske bosættere var gået så meget i hårdknude som i Hebron. Pludselig kørte en bil forbi, og det, som formodes at være palæstinensere, åbnede ild mod busstopstedet. Lapid og hans ældste søn, den 19-årige Shalom Lapid, faldt døde til jorden. Deres døde kroppe lå kun få meter fra blodstænkene fra et andet angreb. Her havde en gruppe jødiske bosættere kun 48 timer før angrebet stoppet en tilfældig bil, skudt ind i den og dræbt en palæstinensisk grønhandler og far til 13, Talal al-Bakri. Øje for øje-mentaliteten var fremherskende på dette tidspunkt i Hebron. Og en af Mordechai Lapids nære venner, ja, det var Baruch Goldstein, som nu mere end nogensinde var opfyldt af had og morderiske tanker. Han var ovenikøbet blevet informeret om drabet på sin ven, og han var hastet til gerningsstedet og havde i 40 minutter forsøgt at genopleve ham, længe efter det for længst var for sent. Goldstein havde siden drabet på sin ven Meir Kahane ønsket hævn, og nu var de fremtidige bosættelser på Vestbredden ovenikøbet i fare, på grund af det, han opfattede som moderate politikers udsalg af jødiske værdier. Ifølge hans venner var Goldstein ikke skør. Men i løbet af de sidste uger op til angrebet virkede han mere opstemt, hans øjne var mørke, og hans smil var væk. De sidste dage, inden han begik sine modbydelige gerninger, sørgede han for, at hans kone kendte deres fælles bankoplysninger, betalte en afvist check og bestilte et festmåltid til fredagen for drabene, måske i vidsheden om, at hans kone ikke kunne lave mad den dag. Han tegnede også en livsforsikring ifølge den israelske avis Yediot Aharonot. Aftenen inden sad han på trappen uden for sin lejlighed, hvor han krammede sin datter Moriah.
Tidligt om morgenen, fredag den 25. februar 1994, tog han i mikvah, som er et rituelt jødisk bad. Her rensede han sig selv. Så tog han sin militæruniform på, tog sit automatvåben med 4 magasiner ammunition med i alt 140 patroner, og bad en sikkerhedsvagt fra Kiryat Arba om et lift til det centrale Hebron. Der var intet tilfældigt ved terrorangrebet på Ibrahim-moskeen ved Makpelas hule. Motivet var højst sandsynligt en kombination af Goldsteins had til palæstinenserne og et ønske om at ødelægge fredsprocessen i Oslo-aftalen. Tidspunktet var en fredag, som er muslimernes helligdag, oven i købet under den hellige ramadan, hvor muslimer faster og beder. Derudover faldt det sammen med den jødiske helligdag Purim, hvor jøderne mindes historien om drabet på den persiske kongelige minister Haran og hans følgere, som havde planer om at slå alle jøder ihjel. Kunne det blive mere symbolsk? Og endelig var valget af Ibrahim-moskeen, hvor muslimer beder ved Makpelas hule, et sted, hvor profeterne Abraham, Isak og Jakob ligger begravet, hvilket med garanti vil sikre en stor forsamling af bedende, og dermed flere ofre. Goldstein nærmede sig Ibrahimi-moskeen omkring kl. 5 om morgenen. Moskeen ligger i et gravkompleks ved navn Makpelas hule, som er verdens næsthelligste sted for jøder efter Tempelbjerget. Her ligger ifølge det gamle testamente 4 par begravet. Adam og Eva, Abraham og Sara, Isak og Rebekka og Jakob og Lea. De optræder alle både i Bibelen, Koranen og Toraen, og er derfor hellige i alle de 3 store religioner. Kong Herodes den første byggede efterfølgende den enorme rektangulære bygning, der i dag huser både en synagoge og en moské, nemlig Ibrahimi-moskeen. Da Mohammed Sarah, en af vagterne ved moskeen, så Goldstein, fornemmede han, at der kunne være problemer på vej. Muslimerne i området kendte nemlig udmærket godt Goldstein og vidste, at han var en kendt ballademager. På glimrende arabisk sagde Goldstein til vagten, at han gerne ville ind, men vagten svarede, at det var forbudt. Så slog Goldstein pludselig Abu Sarah med geværkolben og skyndte sig ind i moskeen. Abu Sarah lå på gulvet ved indgangen og kunne blot se på, mens Goldstein uden et ord stillede sig bag de bedende og begyndte at skyde. Jeg så 7 blive dræbt med det samme, fortalte Abu Sarah senere. De blev skudt i hovedet, og deres hjernemasse løb ud på gulvet. Alt var kaos. Folk løb rundt og forsøgte at skjule sig. Moskeen var fyldt med blod og sårede og døde mennesker. En anden vagt fortalte. Folk skreg og løb væk. Andre, som var ramte, råbte på hjælp. Folk svømmede i blod. Det var svært at skelne mellem de døde og levende, fordi der var blod overalt. Et godt billede på kaoset var, da ambulancefører Khaled Jabri nåede hospitalet med 2 af de sårede, og først der opdagede, at han havde transporteret sin egen søn og bror. Og mens folk lå sårede, blødende og døende, hørte nogen en israelsk soldat kalde over radioen for hjælp. Tilkald Dr. Goldstein. Det hele tog bare 10 minutter, og tilbage lå 52 dræbte og 70 sårede. Det hele sluttede, da der endelig var en, som fik slået Baruch Goldstein i jorden med en ildslukker. Mens han lå på moskeens gulv, blev han sparket og slået ihjel af de rasende overlevende. Efter angrebet var der forlydende om, at der havde været deltagelse af israelske soldater i angrebet. New York Times talte med 40 indlagte palæstinensiske øjenvidner, som havde været bundet til hospitalsengene og derfor ikke kunne have talt sammen og aftalt deres historie. De hævdede, at mindst 3 israelske vagter åbnede ild, sandsynligvis i forvirring og panik. Og israelerne selv udtalte sig også selvmodsigende, hvor nogen hævdede, at de kun havde skudt op i luften, mens andre sagde, at de havde skudt i brystkassehøjde. Jeg har tidligere talt om, at terrorister ofte gerne vil give indtryk af, at de taler folkets sag og repræsenterer større grupper, end det måske i virkeligheden er tilfældet. De mest ekstreme politikere ynder også at føre en dem mod os politik, og som udforstående i konflikten mellem palæstinenser og israelere, kan det være svært at vide, hvad der er op og ned, sandt og falsk. Men hvis radikale jøder som Baruch Goldstein troede, at angrebet ville give dem den almindelige israelers opbakning og støtte, så tog de grueligt fejl. En spørgeundersøgelse viste, at 79% af alle voksne israelere fordømte Hebron-massakren, mens kun 3,8% lovpriste Goldstein. Selv det jødiske bosætterråd erklærede, at handlingen ikke var jødisk, ikke human. Flere af de ledende rabbinere udtalte, at de skammede sig over Goldsteins handlinger. Kun en enkelt rabbiner, som selv var bosætter, lovpriste Goldstein,
og han er efterfølgende blevet anholdt flere gange for sine ekstremistiske synspunkter. Og endelig fik det konsekvenser for KAK-partiet. Det var det, som var blevet stiftet af Goldsteins ven Mia Kahane. Det at udbryderparti blev nemlig forbudt af Knesset for at støtte massakren. Den israelske premierminister Yitzhak Rabin ringede oven i købet til PLO's leder Yasser Arafat i Tunesien og sagde: Jeg er som israeler flov over, at så forfærdelige en hændelse har fundet sted her. Som med alle andre angreb, jeg fortæller om, er der så mange forfærdelige aspekter, at jeg ikke ved, hvor jeg skal begynde. Men faktisk synes jeg næsten, at det aller værste er, at vi 30 år efter ikke er kommet et skridt videre. Faktisk kan vi næsten tale om at være trådt adskillige skridt tilbage, hvor vi står og vader i de samme mudrede diskussioner. Ofte bliver de ekstremt polariserede, og for udeforstående kommer det til at handle om, hvorvidt vi holder med den ene eller den anden part. Min personlige holdning er, at jeg sagtens kan synes, at både Hamas og det israelske styre er lige forfærdelige. Og jeg sagtens kan sympatisere og empatisere med både almindelige israelske mennesker og almindelige palæstinensere. Det er ofte de mest ekstreme, der råber højest, og ofte de fornuftige og moderate stemmer, der ikke når ud over områdets grænser. Som vi så i spørgeundersøgelsen efter Baruch Goldsteins forfærdelige angreb, så var langt de fleste almindelige jøder lige så forfærdet over hans gerninger, som resten af verdens fornuftige, empatiske mennesker. Men det er kun nørder som mig, der researcher podcast-afsnit, der opdager den slags. Der er alt for mange, der har en interesse i at bevare spændingerne mellem israelere og palæstinensere, og det er kun almindelige mennesker, der står tilbage som tabere. For eksempel har mange magthavere i de øvrige lande i Mellemøsten ofte brugt Israel-Palæstina-konflikten til at fjerne fokus fra deres egne indenlandske fiaskoer. Og så er der de stærke konservative kræfter i Israel, som heller ikke er interesseret i fred, blandt andet fordi de baserer deres eksistens på had mellem jøder og palæstinensere. Og for hver gang konflikten kræver nye ofre på begge sider, hver gang den blusser op, så skabes der nye familier og nye generationer, som har grund til at sørge og hade. Og det giver grobund for terror, uanset hvem vi betragter som de egentlige terrorister. Du har lyttet til Terror Talks, en podcast om terror og radikalisering. Dette afsnit blev skrevet, produceret og fortalt af mig, Natasha Engholm, mens Niels Peter Nielsen lagde stemme til mændene i historien. Også en stor tak til konsulent og journalist Lars Hvidberg, som bidrog med sparring og kloge tanker. Afsnittets kilder finder du i show notes, der hvor du lytter til din podcast. Jeg vil også sætte stor pris på, hvis du vil give podcasten en positiv anmeldelse og fortælle om den til venner og familie, der kunne være interesseret i at lytte med. I dette afsnit hørte du om en konflikt, det næsten er umuligt ikke at have hørt om. I næste afsnit skal vi til gengæld stifte bekendtskab med en massakre i en konflikt, du næsten med garanti ikke har hørt om. Du må også gerne følge Terror Talks sociale medier på Instagram og Facebook, hvor du kan se billeder fra dagens historie.